den var hård, nu har jeg fået fri. Jeg har lige købt noget delikat fransk brie. Jeg har gjort klar med vinglas og med fint bestik. Nu er jeg klar til verdensklasse atletik. Men det jeg ser på tv gør mig syg i mine tarme. En mand som løber hurtigt uden ben, uden arme. Hvad fanden ligner det? Det må sgu ikke ske. Min aften er forbi. Jeg troede lige jeg skulle nyde min franske brie. Fy for satan, det er sgu noget svineri. Ej, det er måske lidt over stregen, det kan jeg nok ikke sige. Jeg tænker roligt nu, jeg må vist tælle til 10. Og ned i Aldi, inden klokken bliver 9. Jeg kører i min Lada, jeg skal finde en plads. Og nøj, hvor heldig, jeg kunne se en masse. Men hvad nu, det er et skilt med et blåt symbol. For helvede er der reserveret til en mongol. Jeg kaster op i bilen, kører væk med det samme. Hvem fanden handler ind uden ben, uden arme? Hvad fanden ligner det? Det må sgu ikke ske. Min aften er forbi. Jeg troede lige akkurat, jeg kunne nå i Aldi. Først var det OL, og så min butik. Jeg må finde ro i sjælen, inden at det slår klik. Jeg tænker øl med umbi, det kan ikke slå fejl. Så kan jeg slappe af, uden handicapgejl. Jeg tænker tit på min bror, som var mongol. Fik alt opmærksomhed, min moders kærlighed. Og han fik tilskud til bil, og til hjælp, og til job. Hvor den panden ser retfærdighed. Kom ned til Umbi, købte mig en fad. Der var en fyr, og han var alt for glad. Var barns centrum, nu må jeg sige stop. På en høj barstol, hvor den fanden kom han derop. Jeg kaster op igen, løber væk med det samme. Bestiller Dino øl, uden ben, uden arme. Hvad fanden ligner det? Det må sgu ikke ske. Min aften er fallit. Jeg havde det så godt, og nu har jeg det skidt. Parkering ned ved Aldi, de får øl med det samme. Fører sig frem, uden ben, uden arme. Og hvad med raske folk? Vi har det ikke for godt. Jeg trækker linjen her. Skulle det nu være en fordel blot at være retarderet? Alle os raske folk, vi må forene os. De bliver flere og flere. Det burde være en fordel blot at være retarderet.